Hej, kendt for bekendt med Camp Amp 2,1 Micro. Det her er et af dit favoritboards. Det giver en rigtig god lyd, og det giver mulighed for at lave et kompakt projekt, der stadigvæk har en del bas, uden at bruge DSP. Så det er sådan virkelig et budgetboard, og det er noget, jeg godt kan lide. Så den har altså en subwooferudgang, som er delt ved 150 Hz, så det er altså kun de dybe toner, den spiller. Og der giver den 30 watt i 4 ohm. Og så har den 2x15 watt, altså højre og venstre kanal. Det har den ved 15 volt DC, altså hvis du lukker det ind på din DC-spænding der. Og 12 volt kan det også køre på, så vil det bare være den anelse reduceret, altså man siger, i forhold til outputtet. Stadigvæk fin performance. Så er der nogle, så ser du en volumekontrol på forsiden. Det er selvfølgelig til hele Molotovsen der. Der har du ved siden af et trepolet stik, hvor der sidder sådan en sort blok ned i. Og det, når at det stik sidder på den måde der, altså den her bypass ting her, jamen så følger subwoofer-signalet simpelthen bare volumen. Tager du den ud, og så monterer et potentiometer, som vi har anvist ned i relaterede produkter, så kan du gå ind og tage kontrollen over selve subwoofer-outputtet alene. Du skal bare være opmærksom på, at nu har du kontrollen over subwooferen igennem det potentiometer, og ikke længere igennem den hvad kan man sige, mastervolumen. Men det kan jo godt være, at det er noget, man ønsker, og så man egentlig trækker, hvad kan man sige, selve volumesignalet på linjeinputtet i stedet for, altså man kører op og ned for sin Bluetooth eller sit Wi-Fi-modul, at man tager volumen den vej. Bare så du er klar over det, men det er simpelthen en mulighed at justere forskellen mellem din full range to kanaler og så subwoofer udgangen. Stikket over en gang igen, altså det med to poler, det er til at tænde og slukke bordet med. Så det, hvis du laver forbindelse mellem de to og bordet er tændt, så går det i standby. Og snart du åbner den forbindelse igen, så tænder det. På bagsiden så har vi alle tilslutningerne. Og der har vi jo et DC-stik til strømmen, og det er jo så 12-15 volt, at det kører på DC. Meget, meget vigtigt, at du får koblet plus og minus rigtigt. Det er det på alle bordene. Lige på nær et tonekontrolbord, der er ligeglad. Men ellers så er det altid meget, meget vigtigt, når du bruger DC, at du holder øje med den her polaritet. Det næste er så 3,5 mm jack input, altså stereo jack input. Helt standard, kan forbindes med en Bluetooth, hvad hedder det, streamer, Wi-Fi streamer, CD-afspiller, mixer, telefon, et eller andet signal, AUX-signal ind der. Og så har du så alle højtalertilslutningerne, og vender du bordet rundt, så kan du se polariteten, altså med plus og minus på alle de her forbindelser her. Så et rigtig fedt lille board, der kan give dig en tyk og fed lyd ved det her. Det har noget subwoofer, som du kan mixe ind i det og ligesom hæve det niveau, og det er jo som regel det, der gør jo, at det kommer til at lyde noget mere. Det er, at der er noget mere bas. Det er jo væsentligt. Så yes, her er det kendt for bekendt med Camp Amp 2,1 XH Micro. Her er det rigtig sjovt med projekterne. Hej hej.